Nej, var det forrygende. Nej, Jan, hvorfor har jeg aldrig set det her før? Det troede jeg, du havde. Og jeg troede, det var faktisk derfor, du spurgte mig i går. Nej, overhovedet ikke. Jeg var bare sådan, lad mig da vide, hvordan det er. Det er mange, mange, mange år siden, det nej, er. Nej, det er sjovt. Hold kæft, hvor er det forrygende. Nu er det jo blevet den... Hvad fanden er det blevet nu? 9. Yes. Skal vi løfte og se, hvad der er i pakkekalenderen her? Nej. En jægermeister. Det er så blevet til jægermeister. jeg har jo ikke så meget sådan noget urtedrik. Nej. Sådan nogle ting. Jeg er jo glad for det. Altså, jeg er glad for så noget, så tager jeg den der, hvor der er en lille smule mindre i. Ja. Ja. Nej, det er fint nok. Jeg skal nok lade være med at... Nu fylder du med. Ja. Prøv, jeg har et trick. Ja. Jeg har et trick. Dyb indånding. Ja. Pust ud. Og i det øjeblik, du har pustet ud, så drikker du. Skal vi prøve det? Ja. Okay. 1, 2, 3. Så var du slet ikke så slem. Mhm. Jeg ser lige glas ned sådan lidt. Tak til 9. december. Tak til 9. december. Tak til juletræs dans. Ja. Og så i morgen er det den 10. december, hvor at vi får besøg af en ny gæst. Eller jeg gør. Du får besøg af en gæst. Ja. Men i morgen, det er adværskalenderen. Ja. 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 Spooky. Din juletræsdans er fucking haunted. Ja. Tak til den 9. december. Vi ses i morgen til endnu en omgang julekalender og anden søndag i advent. Glædelig jul.